bakker ind folk. Det ser meget voldsomt ud. Igennem en gård her, ude på den anden side. Jeg prøver at følge med. Og politiet har prøvet der løber forvirret rundt. Stiger. Og har nogle ganger med. Politiet de er altså i mindretal. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kommer voldsomt til skade, men politiet bakker også ind i folk. Jeg håber alle er nogenlunde okay. Og der er altså rigtig høj stemning nu, fordi der er tændt